at alle skibe ligger på land. Om 600 meter, hold til venstre for at blive på rute 18. Alle sejler ud så flot. Hold til venstre for at blive på rute 18. Fortsæt i 52 km af rute 18. Jorden, for nu er det grøn. Og skyerne. På det sidste stykke vej til bjerghytten. Var det det, den hed, eller var det skovhytten? Det kan jeg ikke huske. Der, hvor vi skal have vanlife workshop, meet up på søndag. Og som jøde, så er det altid sjovt at komme ture rundt på de små byer, de små veje og i de små byer på Sjælland. Nu er blandt andet kørt ind i Kværkeby. Jeg tænker bare, hvor mange har de kværket herude, siden at alle andre har hentet til dem. Hvor er du fra? Ja. Eller ham der, har du set ham? Ja, han er ude fra Kværkeby. Ham skal du skudt komme for tæt på. De er ikke så venlige derude i Kværkeby. Du skal i hvert fald lige holde de alles ved dig selv. Det er sådan noget, man kan have meget sjov med. Det kan jeg tænke på. Men du kan altid lige smide en kommentar med, hvad du synes, der er sjove bynavn. Især hvis du kommer fra... Især hvis du kommer nogle steder fra, hvor du synes, at navnene de er meget almindelige, så kommer du for eksempel til Nordjylland, eller Sønderjylland, eller... Det kan som være alle steder i det danske rige, så finder man nogle sjove navne. Sjællanderen har også en masse magle. Det er heller ikke så tit, vi støder på dem over i Jylland. Men når det så er sagt, så er jeg født i København på Rigshospitalet, så... Men jeg har heldigvis... jeg har heldigvis tilbragt så mange år i Jylland, at jeg mener, at jeg kvalificerer som jøde. Men sådan er det jo med ens selvopfattelse. Det er jo slut på Kværkeby. Så kan vi godt strække hals igen. Jeg tror, den hedder Bjerghytten, fordi jeg er på vej ud af noget, der hedder Bjergvej nu. Og jeg er tidligt på den. I forhold til, hvornår vi egentlig skulle møde, men det er der flere årsager til. Vi bor jo oppe i Nordvestjylland, i Holstebro. Og også, at det er fredag, så skulle ned igennem trekantsområdet. Vejle, Fredericia, den vej der. I myldretiden, en fredag. Det ville man helst undgå. Ligegyldigt hvad, så vil man helst undgå det. Det er slemt nok de første 4 dage i ugen, men om fredagen, så er det helt galt. Og de begynder tidligere. Jeg har faktisk kørt hjemmefra i formiddags, og har taget det stille og roligt, holdt nogle pauser, og kommet igen. Nu er jeg så kommet ud på de små sjællandske veje, og så er jeg ved at være her. Jeg kommer lige op på højkanten, så kan jeg ikke se noget som helst. Så prøver vi lige igen. Det er ligesom om, den ikke vil optage. Vi tager den lige forfra. Kommer derfra. Her ligger bjerghytten. En spejderhytte.
arrangørerne, de var her før mig. De er i gang med at sætte op og gøre klar og sætte lidt varme på, tror jeg. Og så er det egentlig meningen, vi skal parkere hernede. Jeg har som sagt, det har jeg ikke sagt, fordi jeg er lige opdaget igen. Det er noget pjat. Jeg roder lidt rundt tidslinjeren. Jeg har været ned og kigge. Jeg kom her, mens det er lyst. Og bunden er godt nok fast. Det er forsikret om. Men når man har en bus i den tunge ende af vægtklassen op til 3500 kilo, så skal man passe lidt på, hvor man kører hen. Men vi har lavet det faktisk til at være fast nok. Der er ikke noget sumpet nogen steder. Bare tykt græs. Så spørgsmålet er, om jeg skulle prøve at rulle derned. Jeg tænker lige, jeg går ind og spørger, om vi har adgang til en traktor og et slæbetår. Det skulle gå helt galt. Vi får se. Jeg tjekker lige, om der stadigvæk er lyd i den her mikrofon. Det var der. Heldigvis. Så prøver vi lige at se, om ikke vi kan mæve os ned på marken og sætte et godt eksempel til efterfølgelse for de andre. Hvad er det, vi skal starte med at fjerne noget af alt det vand der? Der var lige nogle store brændeknuder, hvor jeg tænkte, dem synes jeg ikke lige, jeg skulle ind i. Den store skov, den spejler sig. Og så stikker vi lige røven herop. Det hedder det ikke. Så stikker vi lige bagenden herop. Men ikke det er super sådan der. Sådan. Så holder vi her i stedet for. Jeg skal ud og tage et kig på det. Skal vi lige have tændt hyggebelysningen herinde? Så er vi klar her fra bjerghytten. Det er da ikke så tosset endda. Så hvis den 3,5 tons, den kan komme herned, så kan andre også.